Vi skal lave en gang Waldorfsalat. Og en Waldorfsalat er selvfølgelig en traditionel ting, man bruger især til julemiddagen. Og til det, der skal vi bruge noget mayonnaise, noget fløde, vindruer, valnødder, æble, noget selleri og en lille smule citron. Og allerførst, så tager vi lige tager vores citron her og skærer over, fordi vi skal bruge lidt saft og til at smage, hvad hedder det, mayonnaisen til, sammen med lidt salt. Og nu er det en lille smule på slump det her, fordi at man skal selvfølgelig lige tænke over, hvem man skal servere for. Så nu tager jeg 3 skefulde mayonnaise. Og nu tager jeg lige en si, fordi jeg kan se, at der er lidt sten i vores citron her. Der er faktisk rigtig mange sten, kan man se her. Så får jeg ikke få dem ned i, så gør jeg lige sådan der. Og så tager vi simpelthen lige og rører det rundt, for at give den lidt ekstra syrlighed. Og man skal huske, at mayonnaise er jo dybest set bare olie og æggeblommer, som er rørt sammen. Prøv lige at smage. Nu har den fået lidt mere friskhed, og går lige tage en lille smule mere. Måske også lige en anelse salt. Sådan der. Og vi rører det lidt mere sammen. Så skal vi bruge noget flødeskum. Og det er sådan, at man kan selvfølgelig gøre det her på forskellige måder med en Waldorfsalat. Det her, det er den helt gamle, traditionelle måde, hvor man så blander mayonnaise sammen med flødeskum. Og det gør man så for at få noget lethed ind i det. Fordi ellers så kan det godt blive meget tungt, hvis man kun bruger en creme fraise eller noget andet. Og det man så lige skal huske, det er, at flødeskum skal selvfølgelig ikke blive pisket alt for meget. Det skal stadigvæk være ligesom nærmest ligesom en dressing, når vi blander det sammen med mayonnaisen. Så begynder den at trække spor. Så har den sådan set fået nok. Så tager vi og blander lige meget fløde og lige meget mayonnaise. Og så blander vi de to ting sammen. Og lad være at piske eller røre for hårdt i det, fordi så slår man simpelthen luften ud af flødeskum, og så tager man den der luftighed ud af det. Nu har vi simpelthen dressingen her. Lige så stille. Fordi nu har vi selvfølgelig nogle vindruer. Men de her, de er store. De er røde. Man kan også selvfølgelig bruge grønne. Og tilfældigvis er der altså sten i dem her. Nu flækker jeg dem i kvarte. Der var ikke sten i den første her. Man kan så se i den her, der sidder stenen. Så den tager vi selvfølgelig lige ud. Så når man har lavet tilstrækkeligt mange af dem, som jeg har her i skålen, så kan man lige stille dem til side et øjeblik. Så tager man sin selleri. Nu tager jeg det her tilfælde, der tager jeg bare 2 stilke. Og man kan se, når man knækker dem af, så sidder der godt med jord inde i dem. Og det skal selvfølgelig vaskes af. For det første så knaser det, for det andet så er det meget lidt sundt at spise jord. Så skærer jeg lige den yderste af her. Det er som regel ikke så pænt. Sådan der. Og så skal jeg lige så sælge nogle ikke for store stykker, men tilpas store til, at man kan tygge i dem. Sådan cirka som det her. Jimmy, hvad gør man, hvis ikke man kan lide selleri? Så skal man ikke lave Waldorfsalat, fordi det er jo altså helt bogstaveligt hovedingrediensen i Waldorfsalat. Kunne man bruge en anden grøntsag? Ja, altså man kunne bruge, nej, det kan man ikke. Man kan bruge knoldselleri som en erstatning, men det, så skal de nok lige gøres lidt møre. Det er jo sådan en knold, og den er lidt hård. Men altså, det her, det er jo en traditionel, og det vil sige, det er måske en af de få ting, hvor man ikke kan skifte noget ud, andet end måske i dressingen, hvor man kan bruge en ren creme fraiche. Og så har vi jo så et æble. Man kan vælge at skrælle det, men man kan vælge at lade være. Nu kan jeg se, det her, det har sådan lige noget heroppe, der ikke er så pænt. Men det vi gør nu, det er, at vi flækker det lige et par gange. For lige at se. Og der kan man jo så vælge, om man vil lave nogle tynde æblefiléer, eller om man eventuelt vil skære det i små tern. Hvis man gerne vil have det i filéer, jamen så flækker man det måske lige en gang mere. Og lige en kerne der.
tager vi vores æbler og vores selleri, putter op i skålen her, og så blander vi lige det lige så stille rundt her. Sådan der. Så kan det lige få lov at stå 2 sekunder, mens at vi lige tager os af et par valnødder. Og vi tager 5 stykker, og de skal lige hakkes, så vi ikke får sådan nogle kæmpe store nødder der til at lægge ned i. Men vi kan altid lige gemme en, som vi kan bruge til pynt til sidst. Og valnødder er altså noget af det nemmeste i verden. De går nærmest i stykker af sig selv. Og skulle man nu have en eller anden ting imod valnødder, jamen så kan man selvfølgelig vælge at bruge hasselnødder eller mandler, hvis man har lyst til det. Og det blander vi simpelthen også bare lige op i. Der. Sådan der. Så har vi lige en dejlig lille valdorfsalat. Og så mangler vi så lige det sidste, og det er nogle vindruer, hvor vi så har taget kernerne ud. Og vi tager, hvad der svarer til, en 4-5 vindruer ved at skyde på. Og nu har vi så bare blandet hele det her sammen i en skål, og får det ligesom til at se lidt pænere ud, når det kommer ind på bordet. Jamen så tager vi en lidt pænere skål og anretter det i. Sådan her. Og så kan man lige toppe det af med en valnød og en lille dusk fra sellerien. Så er der serveret.